Godmorgen folkens, velkommen til endnu en dag. I dag er det min fødselsdag. Oh my god, excited. Not really. Det er nok en af de første gange, hvor jeg virkelig bare ikke har sådan, altså været spændt og glad over min fødselsdag. Jeg tror, fordi jeg gør med, at jeg vil blive ældre. Jeg kan huske, altså da jeg var 14-15 år eller sådan noget, jeg kunne nærmest ikke sove dagen før, fordi jeg bare var så spændt. Sgu ikke i dag. Jeg håber, jeg kunne lide droneskuddene. Det var faktisk ret fedt at prøve at flyve den herhjemme. Og så over sådan min by, som jeg kender, og man kunne se Herlev Hospital og sådan noget. Det var ret cool. Et godt hver dag. Jeg har været artig, som man siger. Efter jeg var stoppet med at filme til jer, så fløj jeg den sådan rimelig retardis rundt i min have. For jeg kan eddermame godt mærke, at jeg er blevet meget mere sikker og kan manøvre rundt og kan flyve den helt lavt og alt sådan noget der. Så det er sindssygt lækkert. Men nu, der skal jeg bare chille og lave lidt praktiske ting. Jeg skal få ruttet op herinde. Jeg skal overføre nogle filer til min stationær og så videre. Blandt andet så kan jeg lige snakke om, at jeg har allerede købt nyt objektiv. Drømmeobjektivet er stadig det der 10-18 der, men det koster 5.000 kroner. Og det er endda for eBay, som er meget billigere end de danske. Så jeg tror, det er omkring 7.000, det koster i Danmark. Og selvfølgelig, det ser meget federe ud, men jeg vil hellere bruge pengene på noget andet. Jeg skal have et nyt headset. Jeg skal selvfølgelig have nogle penge til at rejse og alt sådan noget der. Så, og det fede er, Johan, han har lige præcis det her objektiv her, men det passer ikke rigtigt på hans kamera med full frame, fordi der kommer sådan nogle sorte kanter. Så jeg skulle købe det for ham, til 600 kroner. Vanvittig pris, fordi han har stort set aldrig brugt det. Jeg var med ud og købte det til ham. Og det er altså halv pris cirka af, hvad det koster. Det koster 1200-1300 normalt, så til 600 kroner er det en vanvittig pris. Og det er et godt nok objektiv. Man skal bare lade være med at tabe det alt for mange gange, fordi den der autofokusmotor virker ikke så godt. Men nu der skal jeg lige have styr på nogle forskellige ting, og så filmer jeg lidt senere. Men planerne for i dag er, at jeg skal ikke noget. Det kan godt være, at man i en fødselsdag, så skal man jo en masse forskellige ting som regel. Men det skal jeg ikke. Jeg skal bare fede den og slappe af, fordi jeg har sgu lyst til. Og så her i aften, der skal jeg bare spise med min family. Spise noget lækker mad, og så er det det. Jeg skal ikke ud og lave noget spændende. Men jeg håber selvfølgelig stadig, at I vil følge med. Det vil være sindssygt lækkert, hvis I gjorde. Så vi ses i næste klip. Vi er nu kommet ud i skoven, mig og min bror og hans kæreste, bare for at lave lidt motion og gå med hundene. Så det er det, vi laver lige pt. Så er vi færdige med gåturen. Vi gik 3-4 km. Sindssygt nice. Nu skal vi og så skal vi have noget mad. Jeg er lige taget op for at smække noget benzin på min bil, fordi at hun har sgu ikke mere gas, sådan rigtig. Og min bil var fuldstændig snedet til is, fordi jeg ikke har brugt den i en uge. Der var sådan helt, altså på forruden var det altså, det var et tyk lag sne, der lå på, altså frost, så det skulle bare skrabe sindssygt meget. Og indeni var den også fryset til is på roden, så jeg skulle skrabe en helvede til. Og den var sindssygt svær at få i gang, fordi at ja, den har stået længe, men hun virker da lidt nu, det gør hun da. Men jeg skal have benzin på nu, og så skal jeg lige over have min mormor, fordi hun skal også være med til vores fødselsdagsmiddag. Og til jer, der spørger omkring, hvad har jeg fået gave? Jeg har kun ønsket mig penge. Nogle af pengene har jeg brugt til turen, til den tur, altså Spanien. Og så har jeg bare fået resten af pengene fra min far og mor og mormor og sådan noget der. Så jeg har kun ønsket mig penge, og så kan jeg selv købe, hvad jeg har lyst til. Så det er pisse smart. Lifehack. Det er nu en del senere nu. Vi har spist aftensmad. Det var sådan noget svinekam eller sådan noget eller andet. Jeg kan ikke lige huske hvad det hed, men det var så lækkert. Det var sindssygt mørt og sygt froderen. Og så er folk smuttet hjem og så videre. Og nu der sidder jeg faktisk og ser håndbold. Danmark mod Sverige. Det skulle okay spændende, men jeg tror at Danmark de burde tage den. Så skal jeg også bestille et nyt headset, fordi at nu virker det her heller ikke. Det er noget med kablet eller sådan noget, der fucker helt op. Jeg tror, der er en eller anden løs forbindelse eller andet på en eller anden måde. Jeg skulle alligevel have et nyt headset, så det har jeg sgu købt, men det snakker vi om i morgen. Det er faktisk ret lækkert. Det er ikke sådan et altså headset som i gamer headset. Det er lidt anderledes, end hvad jeg har prøvet, men det skulle være ret lækkert og bluetooth og
Jeg håber, det i hvert fald er fedt. Det skulle meget gerne komme her på onsdag. Det bliver nok sendt i morgen, så det er onsdag. Og så har jeg også købt nogle andre ting, det kan jeg måske snakke om i morgen. Det er bare sådan nogle små nus-nus ting, som jeg skal bruge. Så det er ret lækkert, men vi opdaterer lidt senere. Nå folkens, jeg tror, jeg vil runde vloggen af endnu. Der kommer ikke til at ske så meget mere. Jeg skal bare redigere og så se noget YouTube. Jeg sagde kun, at jeg ønskede mig penge, men så fik jeg sgu noget. Jeg fik sgu en sådan fin vægt her af min mormor. Som hun ikke skulle bruge, og så fik jeg lov til at få den. Det var men ikke rigtig en gave, men jeg fik den, fordi at den vægt, vi har deroppe, det er sådan en billig en, og den er meget ustabil, og sådan, hvis man ændrer overflade, så skifter den vægt, altså, så og det er sådan, altså, den er rigtig dårlig. Så den skulle være god nok, så det glæder jeg mig til, og så lige få vejet mig ordentligt, så jeg kan få et ordentligt resultat. Og med den der kan man også, med fedtprocent og sådan noget, det kan man regne ud. Så det er sgu ret lækkert egentlig, men i morgen skal vi være sammen med Frederik, hvor vi skal lave nogle fede ting med min bil, så jeg der godt kan lide biler, se med i morgen. Og selvfølgelig, jeg håber også, I andre vil se med. Der kommer sikkert også nogle andre ting, vi skal lave. Nu må vi se. Men vi skal i hvert fald lave noget med min bil. Så det kan jeg glæde jer til. Så vi ses igen i morgen, folkens. Hej hej.